Det er den stærkeste overlever. Og på den måde, så har den der lille skovsnegl altså ikke nogen chance i den her natur. Og vi kan godt sige, at den skovsnegl, den er død. Måske ikke helt udenpå, måske ikke, men indeni. Jeg vil æde min hat på, at den skovsnegl, den havde det ikke godt med sig selv. Det havde den ikke. Den havde måske lige været sådan en gang ned og kigge ned i vandet, så havde den fået øje på sig selv. Ned i vandet. Og det er ikke sjovt at være skovsnegl, så finder man ud af, hvor klistret, slimet og sort man er. Og så er det bare ikke fedt at være skovsnegl, vel? Så har den fået en mindrehedskompleks, og ja, så er vi så kommet ned til vandhullet, eller Flynderå, som det bestræber sig på at hedde. Og det er Flynderå. Og der har vi et rigt dyreliv, altså et rigt dyreliv. Der er mange dyr, og der er også et rigt planteliv, og der er sågar døde mennesker. Så det er bare... Eller... Vi går heroppe af, ikke? Og så hvis du... Kamera, mand. Hvis du ikke falder i vandet, ikke? Så vil det bare være alle tiders. Så har vi igen en lille snegl. Lille snegl er tegn på regn i Spanien. Men jeg tror dog, de har godt vejr. Nu er det ikke for at vende ryggen til dig, men så har vi også heroppe, som I kan se, der er indover. Der har vi, du kan se de mange planter, der ligesom vokser op. De vokser op. De nærmest vokser op. Og der har vi sådan noget helt normalt noget, som brændenælder. Og dem kender vi jo alle sammen. De gør jo lidt ondt at røre ved, så det vil vi her få kameramanden til i stedet for, at jeg gør det. Og her der har vi en slægtning til bjørnekloen, som vi alle sammen har hørt forfærdelige historier om. Den er nemlig rigtig farlig at komme til at røre ved, så den er farlig. Og så vil jeg godt have til at zoome ind der. Der ser vi et ubehøvlet eksempel på, hvordan nutidens unge simpelthen bare ikke kan finde ud af at yde op efter dem selv. Det er faktisk penge. Det er penge. Og så har vi igen åen og dens finurlige liv. Åen og dens finurlige liv. Hvis vi tager et kig ned, så kan vi se, hvordan og man kan se, hvordan de mange rygsvømmere og videre insekter nærmest danser på overfladen af tyndt og dog for deres vedkommende tykt vandoverflade. Eller hvem der bare var sommerfugl. Og så her, som vi står her, så mærker mine arme jo, at der lå en mosbevoksning her. Og det
det kan simpelthen... Hvis vi kigger herned, så kan vi se, hvordan mosset vokser op.